Vi er klar til at spille noget Pixelmon. Ja. Ja. Nu skal vi høre, hvad den starter. Og jeg kan faktisk godt lide at starte med Street Cover eller Modkit. Det er faktisk ret seje. Jeg tror, jeg tager Modkit. Så jeg har taget bonusstyrse på, fordi det plejer jeg godt at kunne lide. Så har vi en masse gode ting her i kisten. Den lag der, det er altså, det må jeg undskylde. Der kommer en lagsbanks gang imellem. Det var lidt træls. Jeg ved sidst, jeg har allerede en, jeg selv spiller Pixelmon, hvor det der er altså, hvis jeg kigger, jeg tror det mod vest, så lægger jeg sygt meget. Og jeg har også Lockblock på. Men den ting har jeg ikke lige lyst til at pille mig så meget ved. Så enten kan det være noget godt, og så kan det være noget skidt. Se her, ja, peaceful. Meget fint. Der er nogen her. Så hvis jeg kan lige se. Okay, next strike igen. Det må jeg undskylde, så. Jeg kan ikke lige at skifte items, skal jeg se. Så der er det vores ting herinde i. Så burde vi, hvis der sker noget dårligt, bare dø, og så vi kommer tilbage dertil. Fedt! Så har vi fået et Lucky Sword med... Okay, det her svært tror jeg vist nok vi skal kunne få brug for. Meget fedt. Super nice. Så må jeg tage vores ting igen. Diamond Sword. Så vi ikke kan bruges til noget. Det er så det værste. Så tager jeg lige min kiste, så synes jeg, vi skal gå i gang med at lukke noget træ, ligesom vi gør i de fleste Let's Plays. Ja, det her bliver nok den første video på Dings Kaker. Så det bliver fedt. Men hvis jeg kan, så tror jeg også måske, at jeg lige skal have fundet mig noget af det der not enough items, så ikke det hedder inde i eje. Der kan man se, hvordan vi laver de forskellige ting, for jeg er ikke helt sikker på Pixelmon recipes nu. Og jeg tror, at jeg skal skrue lidt ned, fordi måske er det faktisk lidt højt. Nå. Ja, det er faktisk ikke så... Det er meget træls, synes jeg faktisk, for jeg er faktisk ikke så vild med, at sådan nogle det er 3 Tiger Biomes. Det er Snip Biomes. Det er lidt træls, synes jeg, bare sne ud over det hele. Hvad er det for det? Nej. 8, den kan vi ikke tage. Nå, lad os komme hurtigt i gang. Vi får 3 af at ødelægge dem her, og så får vi bær. Så det er meget god start, synes jeg. Så vi hurtigt får nogle Pokéballs. Så kan vi være heldige, så vi kan fange en god Pokémon. Det plejer jeg ligesom at gøre. Jeg ved, jeg har en anden single let's play, hvor jeg bare selv der har jeg lige sportet nogle Pokéballs, fordi at der synes jeg, det var lidt trådt. Hvad er det der? Nå, det var en Magnemite. Ja, jeg kender en lille Magnemite. Og her har vi så en Tøjkedal. Så jeg prøver at komme ud af det her Tiger Biome så hurtigt som muligt. Yeah. Og ja, en af de første Pokémon, jeg i hvert fald skal have, det er sådan en Pidgeot.
Fordi det er nok den Pokémon, jeg synes, der er bedst til at flyve. Så fik jeg min musik til at stå. Træls. Nu ved jeg ikke, om I kunne høre det. Ej, kan vi ikke tage carry? Nej. Der er noget ørken derovre, eller? Eller er det? Jo, fedt, så er der også en pyramide. Fedt, så skal vi lige have lavet sådan en pickaxe. Hvis vi er heldige, skal der sprunge nogle Magikarp nede i vandet, som vi kan træne på. Wow. Der er lag spikes, der tror jeg lige ikke ske igen. Options her. Vi kan settings. Kan jeg måske lige ned på normal. Computer er ikke helt så god, så. Hvad sker der lige for det her? Den er Magikarp. Den er jo 6. Den burde vi godt spænde på. Nå, der har vi så lige en, hvis I ser den der grønne sandsvøde. Så er det en grøn boss. Jeg tænker lige, vi kæmper mod den her Magikarp, og så tænker jeg, hvis det bliver det. Kom så, Maxi. Tilbage. Hvis der er lidt støj i baggrunden, så må jeg undskylde det. Jeg er lige hjemme til min farmor og farfar, så det... Sådan, tackle! Det tror jeg, Så Magikarp, du har bare splashet mig ihjel. Ikke mig ihjel, splash skader jo ikke så. Der er vi heldige. Nå, ved du hvad? Når jeg bliver taget Magikarp her, så laver vi en pickaxe, går vi hen og tager templet. Og så tror jeg, hvis det bliver første episode af Pixelmon, du. Eller, ikke du, I. Så kan vi tage den derovre, den der lucky block derovre til næste gang. Skal vi ikke gemme den? Det gør vi godt. Magikarp. Så er det sådan. Ja. Så vi tager tårnen her. Lad os komme ned. Hvis I er rimelig ny til Minecraft, eller hvad I nu er, så har jeg et lille tip til jer. Ikke grav direkte ned på det blå ud der. Det er en dårlig idé. En rigtig dårlig idé. Har vi fået sådan en pickaxe, eller? Jeg har aldrig husket om... Nej. Okay! Det havde jeg så ikke lige regnet med. Magikarp. Hvad tror du, der er sket? Jeg synes, at der er sådan lidt bloks derhenne. Men heldigvis så tror jeg faktisk, at der er en Pokémon, der har trykt på en pressure plate, og så er en TN sprunget ned under sådan en ned under den pressure plate der. Nå.
skal gå hen til den lotteblok der, og så vi har noget til næste episode her. Så. Det er fedt. Det her, det er første episode af Pixelmon, og første episode på kanalen. Jeg er Daniel K.